Kunne du godt hælde i gang om den her arti, som jeg på reve, hvis du... Jeg gjorde i grunden nok så fredelig føreserver. Han var ikke sådan noget fælt til uvær, tror jeg, at det var strandet værre. Alle folk kan være i bjerga, men skulle der jo totalt vrak. Det som ikke drikker på landet, ligger der på botten den dag i dag. Så men jeg mener, der var ikke nogen ligesom dramatik med den der skole. Men det var den sidste sejlskole, virkelige sejlskole, som strandede her på Lisbjerg. Hun gik i almindelig fragtfart og brugte bare sejl, ligesom i gamle dage. Der er jo ikke masten i hovedstrømme her, du? Ja, de fandt roder med sandmaster. Den ligger vist andre i hovedstrømme, så vidt som jeg ved. Ja, den er så Magnehilden. Ja, Magnehilden, ja, i Bøler. Og stormaster, den kom ind til Loshavn. Der sælte de ud i målet, vi så 10 kroner stykke til sådan en rulle til at rulle og grænne. Det var sådan rundt om en fatten, det var der i Bota. Ja. Og det er der, som ligger deroppe i? Ja, jeg ligger her på garen hos Bernlein. Ja, ja. Har de ikke lurt hundre noget jo, når de... Har de ikke lurt hundre noget, det som var med at bærke til det, som ikke ville opgive det? Ja, og det er jo Buk, som havde det der, ikke? Det er Buk, som stod over det, vet du. Nu er det andet. Tror jeg var nok så almindelig, at når de vragerne kom her, så de som skulle bjerge og tage i land, og, så tror jeg nok, de så etter sig sjæl i grann. Jo, jeg tror det. Jeg tror, det var almindelig folkeskikt. Ja. Det var ikke så mye sæler, det har jeg jo kaldt, når de kom på vand, og hvor de sidder sig fast sådan i lange tider, til de havde vore bjerge og vrag på egen hånd. Nej, jeg har aldrig hørt nogen, der fået noget straf for. For hun de ikke så forsynte sig i grann af last og proviant. Jeg har aldrig hørt det. Har der gjort så mye tøverk her nede på pladsen? Ja, og de havde nok haft tøverk, og det var på de skulder. En rolig forhold til, jeg tror ikke, det er gjort så mye. Det tror jeg ikke. På en båd var det det, som stod? Det var aktivt, der var jo uddannet på, ja, på Revø. Lidt dyre tøverk, ja. Ja, det var vist nok i den læger, i 3-4, kanskje 5, ja, jeg tror det var i 24, tror jeg det var. Og så kom der ligesom rygte der fra læreren, at der hadde stødt et skib uden fra Indersnes, og du ved, Revi ligger jo just uden. Så han sendte to af de største gøderne ud og skulle se om dette var sandt. Men det kom jo aldrig tilbage, i hvert fald det ville skolen bevare til den dagen. Og når vi da træftes på skole igen, så holdt han tale for det igen. Ja, når han sendte de tæren, så måtte de komme at igen og se, hvad det var. Men jeg tror aldrig, han tog til sende de etter det æren og så et skibsfrag mere. Det var just slut på det. Det var just sluten på den stranding her på Lisbjerg. I hvert fald af sejlskjulet. Ja. Var det jo der stod sjæl der, når... Ja, han kunne jo stå, når han kom op på ryggen på her med Sverige, så stod jo der. Hvor det jo der? Ja, stod med sejl på, du? Nej, sejlen fik de slet fra over bjergen, og rejeren fik de fyrer ned, og det tog som... Havde jo så med dette, som Buk havde sett til dette. Det var to sejlskjuleskipper, Anton Stålsen her på Huseby, og så Ferdinand Tobiasen. Ja. Og farmen var præget med de stundte om kvelden, og jobben var gjort. De sagde, de slapp at tage ned røglerejeren, for de lå sort under rækker. De havde finnet en skæl til en her, før de gik fra England. For sejlskjulene førte ikke røgle i Nordsjøen om vinteren. Ja. Det var de øste sejlene. Ja, ja. De havde aldrig brugt til sætte det, for det var bare stormet uvær i Nordsjøen om vinteren. Så det, men ellers så rigtig det ikke ned, og det gjorde første klasse, så har vi kun ikke fået nogen der til at gøre det. Så det har lovet i Hobø.